Ja, Jamen, det er vel egentlig ikke glæde, men man sådan føler lige nu. Det er vel mere at være lidt mod i det, vil jeg sige. Ja. Lad os lige se. Nu skal det være. Det vendt op og ned på kortet i mit hoved. Det giver jo ikke meget mening at skulle fare rundt ude i sådan en storby hele dagen. Det vil man vel egentlig gerne være foruden, når man så må sige. Men er der betalt for alt, eller? Hurtigt løb fri fra penge. var åndssvagt, jeg havde med i ugen. Oha, og der kommer mange op til. Spytter en ned i munden og ned i ansigtet. Det døde ulækker, der er udsat for hele tiden. Det går ikke bare ud af sig selv. Det er dødssygt, vil jeg sige. Ja, så er det Sakrakør, vi er ude. Ikke, man har i hvert fald fået noget ned i Lændingen på buksen her. Det er næsten ikke til at ignorere længere. Man må prøve. Det er dybt ubehageligt. Det er det altså. Ja, det er. Man skulle begynde at male igen, men man er mere tom end inspireret. Nå. Vi går videre på tomme ben. Der har vi Pindholt. Goddag, Pindholt. Goddag. Og hvem er det? Er det en husven? Nej, det er dig, Mikkel. Ja. Nå. Nej, så bliver man... De små gader gør en helt deprime. Meget plads, det er rigtigt. Så spises der is. Hvad har du fået? Chokolade og en hindbær. Rigtig god. Ja. Kan du smage? Nej, jeg kan ikke, du. Jeg ikke kunne klare nu på nuværende tidspunkt. Det er jo Har du ondt i maven? spyttet ned i håret. Det er jo dødssygt, ikke? At gå med rundt med. Han er lidt død, ikke? Døde ubehageligt. Hudbeklædning er det bedste, jeg har set indtil videre. Kan få sådan en til sig selv. Ja, lige mig det der. Hallo? Så er det åbenbart videre, hvor de andre der. Maven er tom. Dag 1. Tilstand. Mut. Prøver at hive sig selv op til mere, men det er vist et tabende slag. Skal vi herned af? Ja, det tror jeg, vi. Det kan jeg ikke med det her. Det... Hvad er nu det? Hurtigt med fodfæste nedad her. Det er næsten umuligt at føle sig helt i den bydel her. Er der andre, der synes det samme, eller er jeg enig? Nå, så er vi i Musikgaden. Og det er jo
Det er jo noget Mikkel, han er vild med. Han elsker musik. Det er jo alle de store, Springsteen og Dylan og hvad det ellers hedder. Alle de store, Michael Jackson også og de der. Nå, så nåede vi frem til Louvre. Der er sgu da sådan lidt sære ting, er det ikke? Du kan sidde på. Nej, det er... jeg ved godt, hvad det er. Det er flags. Det er tirsdag flagstænger. Nu kan man bare sige, den der, det er så. Og så kan du montere nogle flagstænger nu igen. Det er svært at tage ind, når man lige har spist, vil jeg sige. Det ligger frygteligt tungt i maven, det franske køkken. Det er en rhesusabe. Nej. Jeg håber, vejret holder sig. Men er det Pont Neuf, vi har fremme? Der er en ordentlig pram der. Jeg hørte om en, han var blevet røvpulet ned på sådan en båd. Dybt ubehageligt. Okay, vi er lige nødt til at kigge ind i den her lille pram, ikke? Der er så badeender. Der er nogle badeender. Få sådan en spytklat ned i håret, det er dødssygt. Det er meget godt på. Det er Tuilerihaven. Man skal vel også hen og lægge sig lidt over middag. Men jeg tror, det er lidt koldt til, at vi kan ligge på. Det er Tuilerihaven. Kommer man den mere? Men han var røget ned i vandet. Det havde været dødssygt. Så kom de økonomiske tømmermænd oven på middagen. Findes også. Føler sig angiveligt tyndsligt nu. Den nedre grænse. Der er noget. Halløj. Halløj. Nej, det har ikke været en god dag. Er du træt? Nej, måske lidt mere... Er det maven igen? Lidt deprime. Det kan man vel ikke undgå med de oplevelser. Og nu skal vi snart hjem og sove, ikke? Så. Ja. Måske Hvad er valget? man kan blive gravid. Det kan man vel ikke som mand. Fra æsken til ilden, det...